Hej, det er en lille introduktion til et panoramakamera, der hedder Camlig 360 med vandtæt hus. Den er vandtæt ned til 30 meter, og den giver et super vidvinkel billede. Man tænder den på den ene knap, så kan man se displayet komme på. Man skriver Camlig. Det er der handler om uoverensstemmelser i parforholdet. Hvad slags var det her? Og når man så lige starter op, så kan man se, at der er 64 GB kort i, og så tænder man den på den bagerste knap, sådan der. Og så ser vi, hvad det er, den filmer ud gennem vinduet, så kan vi se, det er filmet med et kamera bagfra, og der kan vi se selve kameraet. Og der kan man se siderne buer, og toppen den buer, så det bliver ekstremt vidvinkeligt. Så er man ud i haven en tur, har en lille lampe, månelampe. Det bliver super spændende at få den med ud i vandet og dykke, så vi kan få filmet Jern Hans. Vi ses.